4-årig koalition. Hvordan er det egentlig gået? Og hvilke konkrete løsninger har partiet på de kommende års store udfordringer? I aften har vi besøg af Demokraterne i skikkelse af Ulrik Blidorf, Palle Christiansen og Michael Rosing. Velkommen til jer. Tak. Har I seere og spørgsmål til Demokraterne, så skriv ind på facebook.com/René. Svarene kommer vi til senere. Allerførst skal vi her have Demokraternes egen præsentationsprogram. Velkommen til Krydsild og god fornøjelse. Kadaallit qungilaarerseqqillugi taamak qulaqutaqarluta demokraatit inatsartunut qiningassangortippugu pingaarnertullu qulaquttat ukuanguniakkatut toqqarsimavagun ilinniartitaaneq ineriartorneq tungiuineq kinaasussorl аллангуинissамут сапииссусеқарлута сутниуллута инатсартунут қинигассангортиппуу қинигассангортиттуллу илааса пингаартитами илаат матумани саққуммиутиссуаат қинерсиллуарис Clara Jacobsen matraqpunga iluliarmiuvunga ilinniartisuullungatu nunatsinni ineriartortitsaqataarusuppunga sunniutaqaqataarusullungatu namminerlunga avannaaninaajungaqarpunga malungisimallungulu avannaaninaajungaqarluni ineriartorsinnaaneq arriinnerusinnaasartoq sulisutinguurstakku ukuupput meeqqaatuarfianni illoqarfinni nuneqarfinnilu ullutsinni tulluartumik pitsaanerusumik sulissuteqarnissaq Maditsingisaanillu atuaqqittarnerilinniaqqittarnerillu siuarsaaqataafingerusullungillu periarfissani pitsaanerusnik suliaqarusullunga tassani pivakka atuaqqiniarlutilinniaqqinniarlutillu eqqarsaatersuuteqartut pitsaanerusumi aqutisiunnissai sulisutingerusullungi minnerungitsumillu unanni sultisiveqarfiup uangaisumanga malillunga ukiunikingullerni aaqqavinginaqarnissaanut qiviarnaqartarsimangippeq isumeqarammassuk piffissaaleqtoq inunni sultisiveqarfik aama pitsangorsaarnaqartariaqartoq inuit inuunerminnik ingerlariaqqikkusuttut aqutisiunnissaa pitsaanerusumik maannangaaq iliuseqarfinginaqartariaqalertoq Alankemtimi ataqarpunga Tele Greenlandnimi qaasaassialerisuullung suliunga product manageritut meeqqatta ilinniarnissaat pingaartittoriussuuera pingaarnerpaajuoq inuunermi aallartilluarnissaat taamaattimik meeqqagut paarilluartariaqarpugut suusiansinnamik ataqarpunga inunnik isumaininnermisiunnersortitut ilinniarsimusuunga marlunillu meeqaqarlunga sulissuteerusunnerpaasama ilagaat kalaallit nunaani meeqqat inuusuttullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut isumannaatsumik ajunginnerpaamillu sullineqarnissa Demokraternes vision på uddannelsesområdet er, at alle i uddannelsessystemet skal opnå lige præcis de kompetencer, der skal til, for at de kan få opfyldt deres drømme. Det er ikke os, der skal bestemme, hvilken uddannelse du skal tage. Det skal du selv gøre. Vi skal blot skabe rammerne, så du kan få frit valg. Rummelig kvalitet relaterer sig ikke kun til bygninger. Det kan sagtens spejles på vores samfund. Udover at være arkitekt til daglig, så brænder jeg også utrolig meget for uddannelsesområdet. Her står vi foran en ny bygning, hvor den rummelige kvalitet skinner igennem. Det gør en forskel for de studerende, der går her til daglig. Her har man brugt energi og penge på at nå et skridt længere
bygge en rummelig kvalitet, man virkelig kan bruge til noget. Det er noget, de studerende er glade for til daglig. Jeg er glad for som arkitekt. Det kan vi bruge ikke kun i vores uddannelsesbyggerier, men det kan vi bruge i vores boliger, i vores hospitaler, i alt. Vi bygger så meget i Grønland i dag. Det er vigtigt, at vi disponerer vores midler rigtigt og satser på at bygge for det grønlandske samfund. Jeg mener, at vi skal væk fra polariseringen og frem til at samle os som folk. Uanset om vi er dansktalende, grønlandstalende, engelsktalende eller kommer fra Filippinerne eller Thailand, Danmark eller Grønland. Alle dem, som ønsker at bidrage i Grønland, skal være velkomne. Jeg er den, jeg er, og du er den, du er. Sammen kan vi skabe ligestilling, retten til at være dem, vi er. Inuiaqatigittut unammialliassarput annertoq ornipparput. Taamaammat piffissangorpoq ilinniartitaanerup nukittorsarnissaa. Ilinniartitaanerp aaqqissuuttariaqarparput pisariaqartitsineq naaportorlugu. Inuussutissarsiut nutaat soorlaatitassarsiorneq ааллутилиссагутсигун писариақарлуиннарпа иннуттаасут пигиннаангорсарлуит илинниартеққиннissaat таманнаангусиннаагутсигу нунатсинни инериарторнеқ питтаасоқ орниссуарпут инериарторнеқ питтаасук малитсигиссуа атунгариссаарнеруп уллумиккут илисимасатта питтангорсарнissaа таамааммат атаатсимоорлун таматта нукиит катерсууллуит ависсаартуунната инериарторнеқ ангуниартигу. Jeg hedder Michael Rosing. Jeg er charterbådsfører. Det er min arbejdsplads. Hver morgen så går jeg ned til min båd, og så tænker jeg, i dag bliver en pragtfuld dag. Vi vil gerne fra Demokraterne have, at alle i Grønland vågner med den følelse om morgenen. Det opnår man, når det arbejde, man laver, det giver mening for en selv. Når det arbejde, man laver, giver en fornemmelse af, at det nytter noget. Sådan er det desværre ikke i dag. Det er derfor, vi skal lave om på skattevelfærdssystemet, sådan at det kan betale sig at arbejde. Sådan at mange af dem, som er på overførselsindkomster og som førtidspension osv., sådan at det kan betale sig for dem at komme op af stolen og være med i samfundet og tænke, ja, jeg kan noget, jeg giver noget, jeg bidrager til samfundet. Fordi når man bidrager til samfundet, det giver lyst til at stå op om morgenen, det giver en livsglæde, som ikke kan fås på nogen anden måde. Sasha Tolafsenimik ataqarpunga 32nik ukiuqarpunga marlunillu erneqarlunga peqqisaasitut ilinniarsimasuuvunga ulluinnarnilunnuummi qroning ingeriip napparsimavissuani sulisarlunga sulissutingerusukpara nakorsiat peqqisisimuanartumik pitsaasumillu napparsimaaqarfimmiit sullinneqarnissaat. Vi skal have en lufthavn her i Tasiilaq, så vi kan få gang i Tasiilaqs udvikling og ikke mindst østkysten. Ved anlæggelse af lufthavnen her i Tasiilaq vil det øge turismen og øge indtægterne for vores lokalbefolkning. Derved vil der også komme gang i hotelbranchen, restaurationsbranchen og ikke mindst folks iværksætterlyst. Ukiut sisamat qaangiummat uqarfiineqarpuu ilisit demokratiususi sulaqatigisinnaangilas. Kisiammassakkut qinigaaffik naalernerani kiktaun takusinnaava uagut aamsuleqatigisinnaasuut taanismaqarpung torqaalaartorussuus taasum saniatigut uau aam nuannarivarput patayaatsumi ungasissoq isigalugu politikkeqartaratta tassani suleqatigin annertorussuam taanna aallunneqarpu ungasissoq isigalugu aaliangiinerit pittaanerrisorussuupput una atorsinnaangilaq ullormut aaliangiiner isumaaq naapatorlu apeqqutaatinau kikkut aqutsisuusanersu taanna ingerlateqqinneqaannartussaavu suleriaaseq pitsaasoq patayaatssoq aam eqqussimavarput namminarsornerminaangittoq kisia aamma kommunin suleqatigaluik kanukkuka suleqatigalugu kisiam minneringattumik namminarsorner pigisaan aksiselskaapini tassani pittaasorussuam suleriaas eqqussimavarput taakkua massakkut pittaanerisoorussum ingerlapput siulersuisut professionaliineripput aqutsisut pittaaneriput taamaarinikkut inuaqati pigisaat aksiselskaapit massakkut sinneqartorutarlut ingerlasarput taan tamatsinnut iluaqutaasussaau aamsiunissa.
Velkommen tilbage til seerne, og velkommen til jer igen. Smilet skal tilbage er overskriften på jeres præsentations- og valgprogram. Er det fordi, at vi under 4 år med jer i ved roret ikke har haft nogen grund til at smile? Palle Christiansen? Nej, altså grunden til, at vi skal have smilet tilbage, det er, at vi anerkender, at det har været 4 hårde år. Da vi overtog ledelsen af det her fantastiske land, der overtog vi jo et skrivebord med masser af regninger og et regnskab, som ikke så særlig godt ud. Der var finanskrise på det tidspunkt, så stort set alt, hvad der kunne gå galt, var gået galt, og det skulle vi så ind og rette op på. Det betød jo, at vi i løbet af et halvt års tid fik brugt det meste af den likviditet, vi havde, og dermed havde vi også svært ved at gå ud og indfri alle de flotte valgløfter, vi kom med sidste gang, i hvert fald lige med det samme. Så det har været nogle hårde år at skulle igennem, fordi vi skulle have opbygget vores likviditet. Vi har skulle lave en masse kommissioner og få sat reformer i gang. Og det er så dem, der skal til at virke nu. Og det er også derfor, vi siger, at nu går vi bedre tider i møde. Så det har været svært at finde smilet her i jeres første historiske periode som medansvarlig i regeringen? Ja, det kan man godt sige. Men vi skal også lige tænke på, at hele verden har været igennem en finanskrise. Hvis man kigger for eksempel på Spanien, der har de jo arbejdsløshed på, 20%. Det har vi ikke helt i den grad heroppe, så vi er jo blevet meget bufferet af det bloktilskud, som vi stadig får fra Danmark. Så ja, det har været 4 hårde år, men nu regner vi med det, at nu skulle vi meget gerne gå fremad. Nu nævner du selv arbejdsløsheden, fordi den er jo steget voldsomt igennem de sidste 4 år. Mens I har siddet og kigget dybt i kommissioner, betænkninger, 2025-planer og reformer, så er arbejdsløsheden faktisk eksploderet mellem hænderne på jer. Har I sovet i timen i forhold til arbejdsløsheden de sidste 4 år? Nej, det har demokraterne i IA og Kadusarati bestemt ikke. Men vi er en nation, der har været meget afhængig af fiskeindustrien, og fiskeindustrien har været meget afhængig og er stadigvæk meget afhængig af det europæiske marked og det asiatiske marked. Og når der har været finanskrise, er vi så også den vej igennem blevet ramt. Og det er noget, vi konstaterer. Og det, vi er blevet ramt af, det er simpelthen omverdens økonomiske kollaps, der har været. Men Palle Christiansen, et eller andet er vel gået galt, når arbejdsløsheden på den måde har været vedholdende stigende, mens I har været ved magten? Jo. Nu er det sådan, at der er flere faktorer i det her. For det første har vi jo fra departementet fra Erhverv og Arbejdsmarked haft en anden måde at opgøre arbejdsløshed på. Og det har givet nogle større tal, fordi vi har faktisk talt alle med i forhold til, hvad man har gjort før. Så en del af den stigning skyldes simpelthen, at vi har været mere præcise til at opgøre det. For hvis ikke vi har det præcise arbejdsløshedstal, så kan vi heller ikke gå ind og gøre noget præcist ved det. Det, man også skylder at sige, det er, at de sidste 2 gange, vi har fået arbejdsløshedstal, der har de faktisk været faldende. Og i og med, at vi har haft finanskrise, i og med, at selvstyrsøkonomi har været under pres, så har vi også været afhængige af, at man fra kommunal side for eksempel har holdt gang i byggerierne. Og i og med, at de også har været ramt af finansiel krise, så har man jo set fra kommunal side, at man har droslet meget ned på anlægsbudgetterne. Og et af de steder, hvor man nemmest opretholder flest varige arbejdspladser, det er i byggeriet. Og når byggeriet bliver ramt, jamen så stiger arbejdsløsheden også. Men det er jo, som du lige var inde på, også en global tendens, som vel ikke i og for sig kunne komme bag på nogen. Kunne vi ikke have imødegået den her arbejdsløshed, hvis vi havde lidt længere fremme i skoene? Nu er det jo altid svært at forudsige, hvornår globale finanskriser kommer, men de kommer jo med jævne mellemrum. Men det er også svært for sådan en lille nation som Grønland at gå ind og sige, hvordan kan vi dæmme op for nogle finanskriser, som vi ikke ved, hvornår kommer. Så det beredskab kan vi ikke bare have stående standby hele tiden. Men en af de ting, vi jo har arbejdet på fra demokraternes side, det er at få lavet en national anlægsstrategi, således at man fra selvstyret, fra kommunerne, fra aktieselskaberne og også gerne fra den danske stat, melder samlet ind om, hvad er det for nogle projekter, man vil have bygget, til hvilken pris og hvorhenne. Og dermed mener vi, at vi vil kunne sikre mange flere varige arbejdspladser i byggeriet igennem året i hele Grønland. Og hvis vi kan gøre det, og bevare mange flere arbejdspladser og kan få en bedre planlægning i det her byggeri, så mener vi også, at vi kan få prisen på byggeri ned, og dermed få mere byggeri for de samme penge. Og så går det i den rigtige retning. Michael, hvor mange af de her 5.000 arbejdsløse, vi ved nogle opgørelser op på, tror du springer ud af sengen og glæder sig til endnu en dag med arbejdsglæde og livsglæde, som I formulerer det i jeres valgprogram? Jamen det går man på, hvornår vi får rettet op på det samspilsramte skattevelfærdssystem, vi har. Sådan som det er lige nu, så er rigtig mange mennesker, som befinder sig i det område, altså indkomstområdet, hvor mange af de arbejdsløse befinder sig. For dem kan det ikke betale sig arbejde. Ganske vist får de noget løn, som de så betaler skat af, men samtidig med det, så stiger priserne på deres børnenes daginstitutioner, boligsikringen går ned,
Og det hele taget, så sker der bare det, at jo flere penge de tjener, jo færre sociale ydelser får de. Så lige så snart vi får repareret på det system, så kan det pludselig betale sig at arbejde, og så er der lige pludselig så er der så mange fedt, der vil gøre det. Og det er også derfor, at vi har været ude og foreslå et beskæftigelsesfradrag, som ganske enkelt gør det, at hvis man tjener... Lad os lige holde fast i det, fordi jeg kunne godt lige tænke mig at lige holde fast i dig også. Ja. Du siger i præsentationsprogrammet, at vi skal lave om på vores skatte- og velfærdssystem, så det kan betale sig at arbejde. Så mange af dem, der er på overførselsindkomster og førtidspension, kommer op og stolen og vil være med. Er det demokraternes menneskesyn, at førtidspensionister og folk på offentlig forsørgelse i virkeligheden er nogle snyltere, der sagtens kunne, men ikke gider? Nej, det har det bestemt ikke. Vi mener helt klart, at rigtig, rigtig mange folk virkelig har lyst til at være med. Vi kan også se på, at for eksempel førtidspensionister, som du nævner der, sådan som det er i dag, så kan de faktisk ikke arbejde ret meget uden at blive trukket i førtidspensionen. Og der har vi netop været inde og vil meget gerne kigge på, at det skal kunne betale sig for dem at arbejde også. De skal være en del af arbejdsmarkedet. Og der skal man også huske på, at som det er i dag, så er man enten førtidspensionist, eller også er man ikke. Og det er jo lidt fjollet, fordi rigtig mange af dem, de kunne sagtens klare et skånejob, et begrænset job, og så få en delvis førtidspension, og så kunne få arbejde for resten. Kunne man ikke godt få den opfattelse, når man hører det her, at I har sådan en mistro til jeres egen befolkning? Nej, vi har bestemt ikke nogen mistro til vores befolkning. Vi har en tiltro til, at det ligger dybt i alle mennesker, at de gerne vil være med til at bidrage. Nogle steder kan det bare ikke betale sig at bidrage, fordi vi netop har et system, der gør, at det for en hel dels vedkommende bedre kan betale sig at være på overførselsindkomst, end at være i fast arbejde. Og derfor er det, at vi skal gå ind og kigge på, hvor er det, systemet fejler. Fordi det er jo ganske naturligt for et hvert menneske at sige, jamen hvis jeg tjener mere på den her måde end på en anden måde, så er det den vej, man søger hen. Men vi skal jo lave et system, hvor man skaber et samfund, hvor det kan betale sig at lave noget. Og det er jo det, vi er i gang med den 2025-plan, som man har lavet i naalakkersuisut. Og det er også de anbefalinger, der kom fra Skatte- og Velfærdskommissionen om, hvordan man når dertil. Den ene procent, ja, vi kommer til det konkrete, det vil jeg egentlig gerne høre med det samme, men er den ene procent, I har sat skatten ned, er det løsningen på at få flere i arbejde? Er det jeres konkrete bud på, hvordan man gør? Det er ikke løsningen, men det er en del af løsningen. Fordi vi vil jo gerne fra demokraterne sætte skatten på arbejde yderligere ned. Og det er også veldokumenteret i Skatte- og Velfærdskommissionen, at det vil netop bidrage til, at flere kommer i beskæftigelse. Og vi ved jo, at der skal findes 1 milliard. Vi har tallene, der viser, at vi kan gå ud og finde milliarden. Og nogle af de instrumenter, der skal bruges, er at sætte skatten ned på arbejde, og det er det, vi er i gang med. Men vi kan jo ikke sætte skatten mere ned, end hvad det er. Vi også kan gå ud og dokumentere, at det ikke rammer landskassen. For 1%, det er ikke meget. Det virker jo som om, det sådan, at nærmest er for syns skyld. Nej, bestemt ikke. Det er første skridt i den rigtige retning. Det her, det er, som Palle siger, så 2025-planen. Vi er cirka 12 år frem endnu, og i løbet af de 12 år, så skal skatten yderligere sættes ned på arbejde. Derudover, så er det også meget vigtigt at forstå, at det skal ikke kun betale sig at arbejde. Det er faktisk også, jeg anser personligt det at arbejde som en borgerpligt. Altså, får du anvist et arbejde, så skal du tage det arbejde. Vi har levet her i landet i årtusinder ved at overleve i et af verdens hårdeste lande. Og det har vi kun gjort ved at kunne knokle igennem. Og det er ligesom den, at vi skal have frem igen. Og det er det, der menes med, at vi skal have smilet frem igen. Vi skal have det positive frem igen. Men nu siger I meget om det her, at vi skal have flere i arbejde, og folk skal have altså, der skal være et større incitament for at arbejde. Hvad er konkret mere, hvad kunne man forestille dig, der kunne få folk til at arbejde mere, som I foreslår? Ja, lige præcis incitamentet, det er netop beskæftigelsesfradraget. Netop, at man får et skattefradrag ved arbejde. Helt enkelt. Og det betyder, at dem, der har et arbejde, de får, hvad kan man sige, en portion penge, som de ikke skal betale skat i, som dem, der ikke har arbejde, ikke får. Ja, helt korrekt. Hvordan vil I finansiere det? Jamen, det finansierer jo sig selv, ved at vi får flere i arbejde. Hvad er teorien? Hvad er det? Altså, hvad er tanken? Jamen, tanken er jo, at når flere arbejder, så får vi større skatteindtægter. Og netop ved at vi hjælper med at flytte folk fra den mere eller mindre passive forsørgelse til at arbejde, så er der er 2 sider i den sag der. Skatte- og Velfærdskommissionen har for eksempel beregnet, at hvis vi flytter en person fra passiv forsørgelse til aktiv arbejde, så får vi et net plus på 250.000 kroner. Og det er så der, hvor vi siger, at hvis vi så kan få 1000 flyttet over, så har vi 250 milliarder. Skatte- og Velfærdskommissionen vil have skatteprocent ned på 37, tror jeg det er. Hvorfor ikke bare gøre det med det samme?
Det kunne man også godt gøre, men nu har vi været i en del af en koalition, hvor det ikke er skattenedsættelser, der har været øverst på dagsordenen. Som et liberalt parti synes vi jo selvfølgelig altid, at det skal kunne betale sig at arbejde, og vi mener også, at en del af den gevinst, der er ved at starte eget firma, også skal blive firmaet, sådan så du har råd til i dårligere tider at kunne bevare folk i dit firma og har råd til at komme igennem de dårlige tider. Så vi har jo kæmpet hårdt for, at skatten på arbejde blev sat ned, og at selskabsskatten også bliver sat ned. Vi har haft en af vores andre kandidater, Andreas Uldum, ude netop med en artikel om fordelene ved at sætte skatten ned for selskaberne. Og det ser man jo også, man gør andre steder i de nordiske lande. Selv Danmark, som jo også har en rød regering, kan se fordelen i at sætte selskabsskatten ned. Og det vi gerne vil, det er at have ned på niveau som det, vi ser i Europa, således at vi ikke har firmaer herfra, for eksempel, der hellere vil beskattes et andet sted, men at de også ser en fordel i at lade skattebetalingen ske her, hvor de også tjener penge. Men vi har også hårdt brug for at tjene nogle penge til den milliard, som vi kommer nærmere ind på senere, som skal finansiere vores fremtidige velfærdssamfund. Har vi råd til at sætte erhverv eller selskabsskatten ned? Ja, fordi det giver faktisk flere penge i kassen at sætte selskabsskatten ned. Det så vi med nogle erfaringer fra Færøerne. Der sad som finansminister snakkede med min færøske kollega, og de sagde, at da de satte selskabsskatten ned, havde selskaberne mere lyst til at betale den mere beskedne selskabsskat, mod at en større del af overskuddet så blev tilbage i firmaet. De var så fri for at skulle ud og finde alle mulige kunstige udgifter for at slippe for at betale skat, og det er jo det, vi skal frem til her. Hvad det hedder. Lad os lige holde fast i arbejdsløsheden en gang til. I går meget op i, at der skal være plads til alle. Og I går meget op i, at det er lige meget, hvor man kommer fra. Danmark, Thailand, Filippinerne osv. osv. Alle skal, hvis de vil deltage, så er de velkommen. Men noget kunne tyde på, at vi jo ikke gør nok for vores egen befolkning. Skulle vi ikke ligesom prøve at rydde op i vores egen rede, før vi åbner dørene på vid gab og inviterer folk ind? Jeg mener, hvis der står 5.000 arbejdsløse, skulle vi så ikke fokusere på dem i første omgang? Jo, absolut. Og et af problemerne, det er netop tilladelsen til at importere udlandsk arbejdskraft her. Det er jo sådan, at i henhold til loven, der skal arbejdsgiveren indsende en ansøgning, og har kommunen ikke svaret inden for 14 dage, så falder tilladelsen automatisk. Det er et af de områder, hvor vi i samarbejde med kommunerne skal kigge på det. Vi skal have gjort det nemmere for virksomhederne at få gang i den lokale arbejdskraft. Og som en del af det, der er det også, at den her mulighed for, at der kommer en automatisk, at en stiltid, at det, at kommunen ikke svarer, det er det samme som en accept. Det skal vi også have kigget meget på. Så I ikke på den måde mere fokuseret i at få arbejdskraft ind udefra, end de arbejdsløse, vi allerede har i forvejen? Altså det, som demokraterne har brugt utrolig meget tid på, siden vi blev etableret, og især de 4 år, hvor vi har siddet i regering, det er at være i en god dialog med Grønlands Arbejdsgiverforening for eksempel. Og deres medlemmer, deres virksomheder melder jo også tilbage og siger, jamen de søger, og de søger, og de søger for at få arbejdskraft, men de har ikke de ansøgere, de skal bruge. Og det er jo mærkeligt, at når der er så mange ledige jobs i det her land, at der er så mange arbejdsløse. Derfor skal det altid kunne betale sig at blive omskolet. Det skal kunne betale sig at tage en uddannelse, således at du kan søge de her job. Men det kunne også tyde på, at man ikke var målrettet nok i at få fat i de folk og hjælpe dem til at søge det job og få dem i gang. Lige præcis, og det er også derfor, at man jo kan sige, at Berit Safik jo desværre er blevet en stor succes, fordi vi har rigtig mange igennem det system, hvor det er, de får de kompetencer, de skal have for at komme videre i uddannelsessystemet, så de har det uddannelsespapir, de skal bruge for at få de her jobs. Men den anden side er også det, som Michael så rigtig var inde på før. Vi skal også sørge for, at der er et incitament for, at man vil gå den her vej. Det skal ikke kunne betale sig at sidde derhjemme og lave ingenting. Men det kunne godt tyde på et eller andet sted, at I har sovet lidt i timen, når der er de her store mængder arbejdsløse, og der faktisk er nogle jobs at få. Så er det vel også, fordi man ikke har været ude og kommunikeret nok med og støttet de jobsøgende nok i at få dem ind på arbejdsmarkedet. En ting, vi lige skal huske på, det er, at en af de ting, koalitionen netop har arbejdet med, det er det, vi kalder matchgrupper. Det vil sige, at man kigger på alle de arbejdsløse, og så er de så blevet delt ind i 3 grupper. Der er dem, som umiddelbart kan tage et arbejde. Så er der dem, som kræver nogen omskoling eller social hjælp for at kunne tage et arbejde. Og så er der en restgruppe, som reelt ikke er til rådighed for arbejdsmarkedet. Så ved at kigge på, hvilke folk vi har i hvilke grupper, så får vi et meget mere præcist billede af, hvem der rent faktisk er i stand til at tage de her jobs. Så du vil fastholde, altså man kunne stadigvæk godt forestille sig, at jeg sov lidt i timen. Der er jo de arbejdsløse, og der er også nogle jobs. Hvorfor I ikke kunne få det til at matche sammen? Jamen der vil jeg gå tilbage til samspillet mellem skatte- og velfærdssystemet. Hvis ikke det kan betale sig for folk at tage et arbejde, så vil de selvfølgelig ikke gøre det.
Så det tror du simpelthen er den basis, det er den grund til, at vi ikke kunne fylde de ledige jobs med lokal arbejdskraft? Ej, nu skal man altid være forsigtig med at sige, at der er en og kun én grund. Der er selvfølgelig både pengegrunder, der er socialgrunder, og der er alt muligt andet der, men det er en meget stor medvirkende faktor, er netop, at det har ikke kunne betale sig. Og hvis ikke det kan betale sig for folk, så lader det være. Ja, det virker som lidt en søgt forklaring. Hvad siger du, Patrick Christiansen? Altså, vi har bestemt ikke sovet i timen. De her sorte rande under øjnene, de er altså ikke kommet af for meget søvn. De er kommet af, at vi er vågne hele tiden, og vi knokler hele tiden på at finde nogle løsninger for alle i det her samfund. Vi har netop brugt meget tid på at skulle lave en reel kompetenceudredning, så vi kan se, hvad er det for nogle kompetencer, vi har i vores samfund. Helt ned på enkelt individ, således at vi kan finde ud af, hvad er det, de kan nu, hvad er det, de skal kunne for at komme enten i de jobs, der allerede er i Grønland, eller dem, som er i væksterhvervene, og så få lavet individuelle uddannelsesforløb for dem her, så de kan komme i beskæftigelse. Så vi har bestemt ikke sovet i timen, men tingene tager bare tid, og i en tid, hvor det er, vi har været ramt af finanskriser og lignende, så tager det bare endnu længere tid. Og hånden på hjertet og sætte skatten ned med 1%, det har vel ikke hjulpet det helt store? Nej, og derfor skal den også sættes endnu længere ned. Okay. Vi springer til en lufthavn i Qaqortoq, har været et af de emner, der gik til valg på ved sidste valg. Men som alle ved, er det ikke lykkedes for jer at få endeligt samlet et flertal. Nu går I så endnu en gang på valg på, at Qaqortoq skal have sin lufthavn. Hvad vil I fortælle jeres vælgere, hvis I igen om 4 år står her uden et flertal til en ny lufthavn? Giver I ikke bare jeres vælgere nogle tomme forhåbninger? Nej, det gør vi ikke. Fordi hvis vi ser tilbage den 20. december 2012, der i Finansudvalget, der sagde Siumut, at der slutte nej til en lufthavn i Qaqortoq. 2 dage efter, der gik Siumut ud og sagde, at de sagde ja til en lufthavn. Og sådan, det er faktisk sådan, at der med den nuværende holdning her efter tv-debatten i Qaqortoq, så er der absolut flertal for en lufthavn i Qaqortoq i Landstinget. Det så sådan ud, men det er jo en valgkamp, så du tør ikke være bange for, at når vi efter valget skal gøre kassen op, at så står I med tomme forhåbninger til endnu en gang til jeres vælgere om, at det ikke bliver til noget, Patrick Christiansen? Altså, tiden dengang var også en anden. Dengang var der flere penge til servicekontrakter, og på det tidspunkt var man ikke lige ved at skulle udfase Sikorskin, for eksempel i Sydgrønland. Nu er tiden sådan, at vi har indsat nogle mindre helikoptere, som folk er svært utilfredse med at blive betjent af. Vi har færre penge til servicekontrakter, så lige nu ligger det ikke i kortene, at vi med de instrumenter, vi har nu, kan give en tilfredsstillende trafik ned i Sydgrønland. Og derfor taler alt for, at der skal lægges en lufthavn i Qaqortoq. Og vi kan jo også se med de beregninger, der er lavet, at det, man kalder den interne rente i projektet, det vil sige, hvor godt kan det her projekt betale sig, der kan man jo se, alene det ved at få lavet den her lufthavn, og de besparelser, det så vil give servicekontrakten, så vil den her lufthavn kunne betale sig ind af sig selv. Men inden den gør det, så skal vi selvfølgelig ud og skaffe ekstern finansiering, så vi kan få den anlagt. Så det er ikke tomme løfter denne her gang? Nej, det er det absolut ikke. Okay. I jeres argumentation nævner jeg, at Transportkommissionens anbefaler en lufthavn i Qaqortoq, men hvis det er jeres rettesnor, så kommer I hurtigt til at love mange penge ud til både højre og venstre. Transportkommissionen anbefaler også en lufthavn i Tasiilaq, og den har jeres egen kandidat, Justus Hansen, for længst taget sig af. Og nu vil han også have den lufthavn i sin hjemby. Klapper I bare hælene sammen, hver gang Transportkommissionen kommer med et forslag, Ulrik? Nej, det gør vi bestemt ikke. Transportkommissionen kommer med anbefalinger til politikerne, og det er så politikerne, der træffer valg efter den økonomiske situation, og vi skal prioritere her. Men det ser jo ud som om, at I næsten bare siger, yes, Transportkommissionen siger det, så gør vi det. Nej, det gør vi ikke. Det er et spørgsmål om prioritering og økonomisk ansvarlighed. Er der penge til både en lufthavn i Qaqortoq og en i Tasiilaq? Det bliver der penge til. Det er der selvfølgelig ikke lige fra starten af, fordi vi har ikke de likvide midler i landskassen til at gå ud og bygge lufthavn alle mulige steder. Og derfor er det også vigtigt, at vi får, flyttet den her trafikdebat ned, hvor den hører hjemme, nemlig at sige, nu laver vi en prioriteret rækkefølge, hvor vi laver de lufthavn, der er samfundsøkonomisk bedst kan betale sig at lave, og så laver vi dem en efter en. Hvad for en er så vægter I højest? En lufthavn i Qaqortoq eller en i Tasiilaq? Det er den i Qaqortoq, som er bedst for samfundet, så den tager vi først. Derefter tager vi den i Tasiilaq, så forlænger vi Ilulissat, og så skal der bygges i Nuuk. Og den finansiering, hvor skal den komme fra? Som vores økonomi ser ud nu, så er den afhængig af ekstern finansiering. Enten ved at vi går ud på det internationale lånemarked og optager nogle lån, hvor vi så kan dokumentere de besparelser, det giver, at vi så kan betale det tilbage. Alternativet er, at man kan gå ind og lave nogle selskabskonstruktioner, hvor der er private selskaber inde og bidrage til det her. Der findes masser af muligheder. Jeg kunne godt tænke mig lige at holde fast i, fordi Transportkommissionen er også en af de her kommissioner, som har betydet meget i det grønlandske samfund i jeres regeringstid. Velfærdskommission, Transportkommission, en 2025-plan.
Nogle gange får man det der indtryk af, at I er holdt op med at lave politik selv. At I ligesom læner jer så meget op af de her rapporter. I får lavet nogle rapporter, der kommer nogle løsninger, og så siger I, ja, den er god, den tager vi. Og så glemmer I helt at føre demokratisk politik. Kan I forstå, hvis man får den tanke? Det kan vi sagtens forstå. Fordi sådan kan den opfattelse kan man nemt få. Der er bare meget, meget vigtigt for os, det er, at vi fører stadig politik, men nu fører vi politik på et oplyst grundlag. Før alle de her kommissioner er kommet med deres anbefalinger, så har folk før i tiden gættet på, hvor vi vil gerne have en lufthavn. Og så kommer politiske særinteresser meget nemt til at spille en meget, meget større rolle end de økonomiske realiteter. Det kan vi se bare på lufthavnen i Granak. Men kunne man så ikke have sat velfærdskommissionen og transportkommissionen på jeres pladser i Naalakkersuisut og fået det samme ud af det? Nej, det er jo sådan, at i og med, at vi nedsætter en kommission, så laver vi også et kommissorium, så der er nogle bestemte ting, vi godt vil have, at de arbejder ud fra, nogle betragtninger, de tager med i det her. Og grunden til, at vi gør det, som Michael også er inde på, det er netop at have et fuldstændig skudsikkert beslutningsgrundlag. Og det er sådan, at vi kan altså lægge nogle kompetencer i en kommission, som man ikke umiddelbart kan lægge i et parlament, fordi det er altså folkevalgte. Og sådan er det jo i demokrati, det er jo ikke altid de bedste, der bliver valgt ind. Men er det i virkeligheden så økonomisk ansvarligt at gå ud og snakke om 2 lufthavne? Jamen, vi kan jo se med de tal, som ligger i beregningerne som underbilag til Trafikkommissionen, at der er ræson i at lave de her ting. Men vi skal jo selvfølgelig også sørge for, at vi ikke går ud og belåner det her land til op over skorsten lige med det samme. Og derfor kan man også sige, at der er noget infrastruktur, vi gerne vil have lavet, men der er også boliger, der er også investeringer i uddannelse og alt muligt andet. Så vi har jo lavet en gælds- og investeringsstrategi fra regeringen, som siger, hvad er det for nogle kriterier, der skal opfyldes, før at vi går ud og låner penge til de her ting. Og det er klart, vi går ikke ud og laver alt på en dag. Det skal komme i en ordentlig rækkefølge, sådan så at vi ikke opheder byggeriet et sted, og hvor der ikke sker noget andre steder. Så der skal være en sammenhæng i de ting, vi laver. Ja, det vender vi også tilbage til senere. Jeg kunne godt tænke mig at springe lidt til noget uddannelse. Nu ved jeg godt, det er dit resortområde, men Ulrik, lad os starte herovre. I jeres præsentationsprogram, der siger Palle først, at alle skal tilegne sig, eller have mulighed for at tilegne sig de kompetencer, der gør, at de kan vælge den uddannelse, der er en drøm for dem. Så siger Anker Christiansen lidt senere, at vi skal målrette vores uddannelsessystem efter de krav, som nye erhverv sætter. Hvad er vigtigst for demokraterne? Et frit uddannelsessystem, eller skal vi målrette det efter, hvad vi lige nu ser, der kan være profit i om nogle år? Fundamentet er et frit uddannelsessystem. Men inden i det fundament, der er det også meget vigtigt, at vi har en målrettet uddannelsesstrategi. Og det er allerede i gang i dag. Som eksempel kan tages Kommune Guelta, hvor man har en massiv arbejdsløshed. En del af de arbejdsløse har man taget og i gang sat dem inden for og klargør dem til mineindustrien. Det vil sige, at de bliver rejst op til mineskolen og får sådan nogle kvalifikationer derop til de kommende miner, der forhåbentlig åbner i Sydgrønland. Jeg kunne godt tænke mig at holde fast i, fordi det er jo rigtigt, hvis vi i fremtiden skal tjene maksimalt på den råstofsektor, så kræver det, at dem, der skal have arbejdet, de kommer fra lavtlønsjob eller som arbejdsløse. For ellers er det jo ligegyldigt, at vi tæller A-skat til en arbejdsgiver i Nuuk eller et råstofprojekt. Har vi gjort nok? Har I gjort nok for at få befolkningen skubbet den retning, så vi kan gå ind og tage de jobs, der kommer i råstofsektoren? Altså lige nu har vi jo ikke de der kæmpe store projekter, men en af grundene til, at vi for eksempel vil intensivere uddannelsen på vores søfarts- og skipperskole, det er, at vi ved, at søfartserhvervet kan afsætte 20 af de her nyuddannede hver eneste år. Både på den afgang, der er fra erhvervet, men også fordi de mangler navigatører, de mangler kendtmænd og alt muligt andet på borerigge og på de skibe, der servicerer boreriggene. Vi går også ind og har lagt meget, meget store ressourcer i råstofskolen. Det er også derfor, vi vil lave en satellit af den op i Uummannaq, så vi netop spreder de her uddannelsesmuligheder ud, så vi kan tage fat i større dele af befolkningen der, hvor de er, og få dem uddannet, og så sende dem videre på de skoler, hvor de kan blive videreuddannet, og så de er klar til at skride ind i den her industri. Og I snakker meget om folkeskolen. Næsten alle jeres kandidater nævner uddannelse som et af de områder, som de gerne vil satse på. Og I har været ude med et forslag, hvor man skal indgå såkaldte resultatkontrakter med landets skoleinspektører og skoleledere for at sikre en bedre kvalitet af folkeskoleuddannelsen. Men hvad hjælper det at have en fin kontrakt i hånden, når man i den grad lider under lærermangel? 262 lærere, tror jeg, der folkeskolen mangler lige nu. Hvad vil I gøre for at få fat i de lærere, Michael? Ja, først og fremmest så skal vi sørge for, at lærerne bruger deres tid på det, de uddanner til, og det, de er gode til. Og det, de virkelig brænder for, nemlig at undervise børnene.
Det er også derfor, vi har et forslag om, at vi skal have en ressourcepersonordning ind, sådan at der er ressourcepersoner på skolerne. Nogle kalder dem skolefe, der tager sig af alle de sociale problemer, som lærerne også, som der er i dag, bliver nødt til at tage sig af. Men hvorfor står vi her i et valg med en folkeskole, som alle er enige om, kræver er så vigtig en spiller i uddannelsen af vores børn for at sikre en bedre uddannelse, og så mangler vi 262 lærere. Så er det vel næsten ligegyldigt, hvilke fine tanker man har, hvis ikke man har lærerne til at føre det ud i livet. Hvorfor har vi ikke det? Ja, det er jo fuldstændig korrekt, men det er også et omsonst, der beder om at få 262 nye lærere i løbet af 4 år. En af de ting, som vi også meget gerne vil kigge på, det er, at vi mangler lærere til forskellige fag. Sådan som læreruddannelsen er lige nu, der er der frit valg på alle hylder. Der vil vi meget gerne have lavet et system, sådan at vi sikrer, at der kommer et vis antal ind på de forskellige linjer, så vi ikke ender med kun grønlandsklærer, som nogen påstår i dag, men også sørger for, at der er nogen, der uddannes dansk. Men hvordan får vi konkret fat i nogle flere lærere? Ellers så er det vel ligegyldigt med resultatkontrakter og så videre? Altså med hensyn til resultatkontrakter, så var det jo mere ment som et idéoplæg til, hvordan kan man indtænke i folkeskolen nogle af de ting, som man har set virker ude i virksomhederne. Nu ved vi godt for demokraterne, du kan ikke tage en virksomhedstankegang og så bare kopiere over i et uddannelsessystem. Det ved vi godt. Men ideen er jo at gå ind og så sige, jamen, hvor kan man gå ind og professionalisere nogle ting. Det vi jo foreslår, det er at sige, at vi har en pædagogisk leder, men vi skal også have en administrativ leder. Fordi det med, at du er pædagogisk uddannet, betyder ikke, at du er særlig god til at administrere en skole for eksempel. Og i stedet for at bruge uddannede lærere til at sidde og lave administrativt arbejde, så skal de ud i undervisningslokalerne. Det andet, det har vi handel- og kontoruddannede folk til. Men så det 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 med at finde 262 lærere. Har I noget konkret på tegnebrættet, der ligesom kan, hvad kan vi gøre for at få fat i dem? Altså en af de ting, som vi jo havde i vores uddannelsesstrategi, det er netop en kommende revision af vores læreruddannelse. Udover at vi skal have opgraderet uddannelsen, sådan så de har flere linjefag, sådan så de også lærer at anvende effektiv pædagogik og fjernundervisning, sådan så de har bedre instrumenter, når de kommer ud, så skal vi netop også tilskynde til, at flere tager den uddannelse. Jamen vi kan jo ikke tvinge folk til at tage uddannelsen. Og men det kan vi finde lærere andre steder? Og det man også skal huske, det man så også skal huske, det er at sige, at alle peger ind mod parlamentet og mig som uddannelsesminister om, hvordan vil du skaffe lærere? Det man skal huske, det er faktisk en kommunal opgave. Skolelærer er kommunalt ansatte. Så hvad er det, man vil ude i kommunalbestyrelserne for at få rekrutteret og fastholdt de her lærere? Det jeg gerne vil være med til, det er at uddanne flere lærere herhjemme. Jeg vil også gerne gøre det mere attraktivt at flytte herop og sørge for, at der er modtagerapparat, bolig, daginstitutioner videre til dem, der gerne vil flytte til vores land og være med til at undervise vores børn. Men vi er nødt til at forstå, at dem, som har det daglige ansvar for skolen, det er kommunalbestyrelserne. Så der er ikke nogen umiddelbare løsninger, hvor I kan gå ind og sige, at vi bør gøre sådan her for at få rettet op på den folkeskolelærermangel? Altså jeg vil nok sige, at en af de ting, som vi slår meget på, er, at vi meget gerne vil have lavet en arbejdsmiljøundersøgelse blandt skolelærerne. Netop for at sørge for, at arbejdsmiljøet på skolerne bliver bedre. Når vi har et godt arbejdsmiljø på skolerne, så skulle der være en chance for, at vi kan få nogle af de lærere tilbage til faget, som har taget uddannelse, men ikke længere arbejder som lærer. Det lyder ikke som om, der er specielt det helt store konkrete bud. Jeg siger heller ikke, det er nemt, men lad os springe til, at koalitionen har jo valgt, eller så i samarbejde med IA, forhandling med Danmark, at de grønlandske studerende i Danmark går over til dansk SU. Nu er Danmark ved at skære ned på at lave en reform på området, som gør, at man ikke, altså forslagene at gøre SU'en afhængig af bestående eksamener, det kan gå hen og blive en katastrofe for grønlandske studerende. Som jeg har forstået det, så er det sådan, at man mister retten til SU, hvis de bliver mere end 6 måneder forsinket. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at når man kommer som ung grønlænder til Danmark, så tager det noget tid at lære sproget. Det er et andet sprog. Det tager noget tid at vende sig til kulturen. Det kan vel være en katastrofe for de unge grønlandske studerende, hvis de mister SU, fordi de mister et par eksamener. Har du noget i posen, der kan sikre, at de grønlandske studerende ikke havner i en katastrofe her? Ja, det kan du tro, og det var også det, vi har været rundt og snakket med alle medlemmerne af VALAK om, da vi var rundt i Danmark fra Departementet for Uddannelse. Vi sender ikke nogen afsted af vores unge mennesker ned til nogle personlige nederlag eller til nogle ventende katastrofer. Hvis de laver nogle ændringer i den danske SU, som stiller nogle af vores elever ringere end før de her ændringer, der har vi været ude at meddele, og så giver vi dispensation fra Grønlands Selvstyres side, således at de stadigvæk får pengene fra os.
Vi vil ikke stille nogen i en dårligere situation efter ændringerne end før ændringerne. Og vi har også sagt, at med de overordnede regler, vi lavede, så der kan det godt være, at der er nogen, der sådan helt af privat årsager kommer til at sidde mellem to stole. Men så må de henvende sig, og så tager vi det i de enkelte sager. Så det er en permanent ordning, at man fastfryser, hvad kan man sige, SU-reglerne for de grønlandske studerende på nuværende niveau? Der er ikke noget, der bliver fastfrosset overhovedet. Vi har også barslet med nogle idéer om at gå ind og så måske reducere muligheden for antallet af det, man kalder fjumreår, netop for at få dem til at komme hurtigere gennem uddannelsessystemet. Det er også vigtigt at forstå, at vi har altså også en del studerende, som tager mange uddannelser, som starter op, afbryder osv. Og hver eneste gang, så spilder de klippene. Så hvis du fra start ved, at du har så og så mange klip, og du har så og så meget firmatid, jamen så er du altså nødt til at vælge mere præcis første gang og tage det første studie mere seriøst. Der er nemlig også et konkret forslag i Danmark, der går på, at hvis du er mere end 2 år efter din gymnasielle uddannelse, HF eller gymnasiet, at du er mere end 2 år før du går i gang med din videre uddannelse, så cutter de faktisk 1 år af din SU. Det ene er 2 firmaår. Er det ikke rigtigt forstået? Jeg kender ikke de danske regler. Jeg er ikke dansk. Men det er det, de skærer det ned til. At 2 år, det er jo ingenting. Altså, er det også noget, I vil gå ind og hjælpe de grønlandske studerende med, eller er det en god beskæring? Nej, altså vi går ikke med planer om at straffe studerende på den måde. Vi vil meget gerne gøre det på den måde, at de studerende, mens de allerede går på gymnasiet, at de der får vejledning i, hvad er det, der venter dem, når de kommer ud af gymnasiet, og tilskynde dem til at vælge en uddannelse så hurtigt som muligt. Fordi, som man også har fundet af i Danmark og i Sverige og alle mulige andre steder, så er det dyrt, når unge mennesker går i tomgang. De skal videre i den her uddannelsesmølle. Men 2 år, så virker det jo nærmest, det kan godt være, at det giver økonomisk mening, men vi snart lever en robottilværelse, hvor du som snart 11 eller 12 eller 13 år skal vide, hvad du skal bruge resten af dit liv på, ellers så bliver du straffet. Er det den vej, vi skal fremad? Nej, det er det absolut ikke. Det, man også lige skal tage højde for heropfra i Grønland, vedrørende videregående uddannelser i Danmark, det er, at der er store kulturelle forskelle mellem at være født og opvokset i Grønland, og så skulle flytte til Danmark for at tage en uddannelse. Og det koster typisk cirka 1 år. Og ofte så bruger de unge, der bliver færdige på gymnasierne, også lige 1 år til at modnes, før de tager afsted. Så selvfølgelig, de forskelligheder, der er, dem skal vi gå ind og dække. Og der skal vi selvfølgelig sørge for, at den arbejdskraft, vi har brug for, at hvis det tager lidt længere tid, jamen så må det tage lidt længere tid, men de skal absolut ikke miste muligheden for at få uddannelse. Okay. Til noget andet af det, og anderledes alvorligt, nemlig som jeg også har diskuteret med de andre partier, at den milliard, vi skal ud og finde for at opretholde vores velfærdssamfund på grund af en større og større ældrebyrde og et fastfrosset bloktilskud fra Danmark. Michael, hvad har I på tegnebrættet for at finde denne her knap 1 milliard i gennemsnit over de kommende år? Hvor kan vi finde dem? Det nemmeste det er jo at få sat gang i nogle mineraludvindinger. Få sat gang i nogle mineprojekter, og olien ved vi jo ikke, om er der nu. Men nu har I jo læst Velfærdskommissionens rapporter, og den siger, at det kan ikke komme, i hvert fald i starten, til at dække hullet. Der går nogle år, før det overhovedet bliver relevant. Hvad skal vi gøre indtil da? Jeg har faktisk en plan. Den første del af planen lyder på, at vi maksimalt skal have en 1% vækst i de offentlige udgifter over de næste par år. Det vil give os ca. 230 millioner kroner. Så skal vi have pensionsalderen sat op. Det vil kunne give os ca. 110 millioner kroner. Så skal vi ændre på den måde. Hvad skal den sættes op til? Hvad er det konkrete bud? Vi har ikke noget konkret bud. Pensionsalderen er 65 år nu, men efterhånden som vi lever længere, så skal den naturligvis følge med. Så 66 i år 2016, er det der er planen, og 67 i år 2029? Ja, noget den dur, ja. Dernæst så skal vi have kigge på den måde, private pensioner bliver beskattet på. Sådan som det er nu, så bliver private pensioner beskattet ved udbetaling. Og det betyder, at der er temmelig mange mennesker, som har en privat pensionsopsparing. Så flytter de til udlandet, og så får de den udbetalt der, og så betaler de skat bagefter. Det vil sige, at det er cirka, 110 millioner kroner, nogen siger der. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, offentlige ydelser er også en af, nu er I jo klædt på her med Velfærdskommissionens anbefalinger. Det har alle selvfølgelig haft chance for. I går meget op i, at det er den vej, vi skal gå. De anbefalinger, som Velfærdskommissionen kommer med, som også kan jeg sige en fastfrysning af offentlige ydelser, er en af dem. Er det også noget, I tror på? Jamen, altså,
Vi gør det ikke 100% på den måde, som man har beskrevet i Skatte- og Velfærdskommissionen, og det er også en kedelig misforståelse. Det, som Michael her, han også henviser til, det er de tal, der står i vores 2025-plan. Hvordan er det, vi får lukket det økonomiske gab? Og der er jo beskrevet for 1,3 milliarder kroner. Nogle af dem, som vi har taget væk i vores bud, det er nogle, som vi politisk synes ikke er så gode idéer, men hvorimod der er nogle andre, som nemt er spiselige for os, hvor vi kan skaffe i hvert fald 1 milliard. Pensionsbeskatningen, som Michael var inde på, vil give os 193 millioner kroner. 1000 flere jobs, hvor du nemt kan skaffe flere i jobs inden for uddannelsesområdet, inden for sundhedsområdet og inden for socialområdet. Det vil give os 250 millioner kroner. Tilbage er der 218 millioner kroner, og vi kan jo se historisk her de seneste par år, at bare den lille aktivitet, der har været inde på råstofområdet, har givet os cirka 220 millioner kroner i ekstraordinære skatteindtægter. Og så har vi milliarden. Altså det er sådan set noget, vi kan anvise relativt hurtigt, men som Ulrik også var inde på før, så er det jo 1 milliard, det er jo først noget, vi skal have i 2025, og indtil da, så er det lidt færre beløb. Så der er noget tid at løbe på. Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge ind på her, at noget jeg også er inde på, det er bosætningsmønteret. Hvert år koster det jo landskassen en del millioner at holde gang i den demografi, hedder det, tror jeg, som Grønland ser ud nu med byer og bygder. I har tidligere været ude med at sige, at bygderne kan ikke forvente det samme serviceniveau i fremtiden. Hvis man vælger at bo i en bygd eller yderdistrikt, så skal man også i højere grad til at betale de omkostninger, der er forbundet med det. Er det også et sted, man stadigvæk fra demokraternes side vil gå ind og fastholde, at bygderne i højere grad skal betale den regning? Altså, vi mener, at alle mennesker skal være med til at betale den regning, som de sætter det her samfund i. Og så er det sådan set lige meget, hvor du bor herinde. Vi har også nogle byer, som er frygtelig dyre at bo i, som vi også er med til at betale til. Men hvis det her samfund på sigt skal være økonomisk selvbærende, og i en grad, der gør, at vi har råd til at hjemtage de sidste områder, de sidste 32, som vi ikke har hjemtaget nu, og dermed kan blive økonomisk og politisk selvstændige på sigt, jamen så er vi jo nødt til at kunne betale vores egne regninger. Og hvis vi som samfund skal kunne betale vores regninger selv, så skal hver enkelt borger også kunne være med til det. Så ved vi godt, at der vil altid være en vis form for krydssubsidiering, men vi skal bevæge os længere og længere hen af, at folk betaler kostægte priser for de serviceydelser, de nu engang vil have. Så kan det så betyde, at man siger, okay, nu har jeg valgt at bo et sted, hvor der ikke er alle serviceydelserne, men så er det det valg, man tager. Men så jeres menneskesyn havner et sted med, hvad giver overskud og hvad giver underskud, og Nej, det skal det kunne løbe rundt af sig selv? Eller vores menneskesyn betyder, at det her, at et hvert menneske skal kunne træffe nogle frie valg, men det har også nogle konsekvenser, som de så også selv skal stå til ansvar for. Og det betyder vel så, hånd på hjertet, Michael, at bygderne de går vel en hård fremtid i møde så? Nej, det gør det ikke nødvendigvis. Der er masser af eksempler på bygder, der klarer sig ganske udmærket. Hvis du ser nordpå i Diskobugten, der har vi Ogratut, vi har Limanak. Det, der er sket deroppe, det er, at bygden de har sagt, altså, nu må der ske noget her. Så har de rejst op fra stolen, og så har de gjort, nu gør vi noget. Har vi ikke også en forpligtelse for at komme ud og hjælpe de bygder, hvor der måske ikke fungerer så godt, og hvor idérigdommen ikke lige at skal have et lille hjælpende puff bag? Har vi ikke en forpligtelse til? Det er jo immer væk hjertet af vores kultur et eller andet sted. Har vi ikke en forpligtelse til det? Jo, det har vi. Og det er også derfor, at vi i den afgående koalition har brugt så meget tid på at få sammenhæng i de reformer, der er nødvendige. Vi springer til Facebook, hvor der er kommet nogle spørgsmål, og det klarer jeg lige sådan her. Ujerak Jessen Heinrichsberg, fiskeri er en af det bærende økonomi her i vort land. Derfor vil jeg gerne spørge demokraterne, om det hele taget har en fiskeripolitik. Grunden til, at jeg spørger, er netop fordi, at jeg ikke har set noget om fiskeri i hverken deres valgoplæg eller valgprogram. Ulrik, har I overhovedet en fiskeripolitik? Ja, absolut. Og den er vi også fuldt gang med at udføre i det virkelige liv. Vi har sammen med vores koalitionspartner reformeret fiskeriet, reformeret fiskerilovgivningen. Vi er i gang med at udfase de gamle nedslidte trækutter, og der er også budgetteret med investeringer i nye fiskefartøjer. Man kan ikke komme udenom, at fiskeriet også ændres. Det vil sige, at vi skal ud på større skibe, for at det er mere rentabelt, og det er det, der også er i gang. MSC-mærkning og den vej, skal det grønlandske fiskeri være bæredygtigt? Ja, naturligvis skal det være bæredygtigt. Altså, ellers så ser vi den gren over, vi sidder på. Og MSC-mærkningen er jo netop et godt eksempel på, at det kan betale sig
at indføre bæredygtighed, fordi det får netop priserne til at stige. Og det er jo ekstra vigtigt i en tid, hvor vi kan se, at kvoterne på de fleste af vores bestande er for nedadgående. Jeg kunne godt tænke mig lige, altså der er altid stor polemik, specielt om jollefiskerne i Diskobugtområdet, som år efter år skal bruge flere kvoter, og der er en masse fiskere, som har svært ved at holde skindet på næsen og tjene til dagen og vejen. Har I en løsning på, hvad skal vi derop? Skal vi ind og skære ind til benet og have færre jollefiskere, så de får en større kvote, eller skal de have flere kvoter? Altså det man har gjort i Diskobugten med de større fartøjer, er netop, at man er gået fra et olympisk fiskeri, hvor folk bare tager ud og fisker, indtil kvoten er brugt op, ind til individuelt omsættelige kvoter. Så den var I det system skal føres videre ned på de små joller, også sådan, at de også får IOK-kvoter på den dernede. Det har de været meget imod i de gange, det har været foreslået. Vi har haft nogle problemer med den måde, det har været foreslået at blive udført på. For eksempel er der et problem med at få jollerne med ind, ved at hvis man tager hele fiskeriet og lægger ud på den måde der, så bliver det meget svært for nye jollefiskere at komme ind. Derfor skal der sættes nogle kvoter fra, og vi havde et problem med den måde, de forskellige arealer blev tilgodeset på. Men i princippet går vi ind for individuelle omsættelige kvoter, netop fordi, at det sikrer fremtiden for fiskeriet. Og man kan sige, at en meget stor del af problemet løser jo sig selv, fordi vi kan jo se på den alderssammensætning, der netop er inden for det erhverv, at mange af dem, som er i erhvervet lige nu, inden for de næste 5-8 år, forlader det her erhverv. Så problemet løser sig faktisk hen ad vejen. En anden spørger her, Gali Kejler, eller tror jeg, der står, jeg vil gerne spørge demokraterne om, hvad de synes om Kina og sjældne jordarter. Skal kineserne have lov til at tage vores sjældne jordarter, eller det går jeg ud fra, vi kan vel omformulere det. Der er ikke nogen, der får lov til at tage noget, men jeg kunne forestille mig, at vi kunne tolke det sådan. Har vi en forpligtelse til politisk og forhandle med kinesere, eller skal vi i virkeligheden måske satse mere på de normale samarbejdspartnere, vi har? Det har været en problematik, der har været oppe. Skal vi skelne mellem kinesere og for eksempel europæere og amerikanere? Felix Hansen? Altså, enhver købmand ved, at hvis du har en vare, der er nogen, der gerne vil have, så gælder det om at have så mange til at byde på den som overhovedet muligt. Vi har været glade for, at der har været en kinesisk interesse, og vi er også glade for, at vi har fået en sydkoreansk interesse, efter vi har været på officielt besøg derude. Men vi har også brugt tid på at tage ned til EU og til de nordiske lande og sige til dem, hvor bliver I af? Hvis I skal have muligheden for at komme ind og have noget mineindustri her, så er det altså nu, I skal rykke, fordi kineserne står klar med pengene, sydkoreanerne, de er også på vej. Så på den måde har vi været med til at få flere ind i puljen, som gerne vil byde på det her. Fordi det, der er vigtigt, det er at forstå, det er, at så længe at de her jordarter bare ligger i jorden, så har de ingen værdi. De får først en værdi, når vi får skabt arbejdspladser, der betaler A-skat, selskabsskat osv., og så vi har noget overskud, vi kan få lagt over i vores råstoffond, sådan så at de kommende generationer kan begynde at tjene penge af de renter, som den her fond den kan kreere. Men så det er langt vigtigere, at vi får sat gang i en økonomi, end at vi tager stilling til en, hvad kan man sige, international politik, hvor vi jo har kineserne på den ene side og amerikanerne på den anden side, og nogle gange så minder det lidt om en krig var uden våben. Der bør vi vel også tage stilling, og måske at der var et amerikansk mineselskab eller et australsk mineselskab, der forleden sagde nej til kinesiske investeringer, fordi det stred imod deres internationale politiske strategier. Kunne man se Grønland i samme dilemma? Ja, selvfølgelig. Altså, vi står midt i det nu. Hvis vi for eksempel ikke kan få skabt politisk flertal for at sætte en maksgrænse for vækst i de offentlige udgifter, hvis ikke vi kan få gjort det med pensionerne, hvis ikke vi kan få skabt flere jobs osv., så kommer vi lige pludselig til at stå i en situation, hvor vi har pistolen for panden, fordi der skal skaffes penge til velfærd. Og det er derfor, det er vigtigt, at vi får lavet et nationalt kompromis på råstofområdet om, hvordan er det, vi agerer i sådan nogle forhold som det her. Men det er også vigtigt for europæerne at forstå, eller andre, der gerne vil handle med os, at vi venter ikke for evigt. Fint. Et sidste spørgsmål vi lige nå her. Det ser meningsmålinger tyder på lige nu, at den gamle koalition, som I har siddet med i, den ikke helt kan opnå flertal. Det vil sige, at hvis I skal opretholde en regeringsmagt, så bliver det eventuelt med Atassut-parti Inuit eller Siumut som en ny koalitionspartner. Hvem af de tre ser I det mest naturligt at samarbejde med? Felix Christiansen? Altså nu har der ikke været fremlagt nogen valide meningsmålinger. De meningsmålinger, der har været, er nogen, der har været lavet på Facebook, og de er ikke valide, som man også selv skriver. Der har også været en på HS-analyse. Ja, men den har noget tid på bagen.
Jeg er helt sikker på, at når vælgerne de står i stemmeboksen, så vil de have mere af det, de har set de sidste 4 år med stabil politik, end det ragnarok, der var, da vi overtog det i 2009. Men hvis I skulle ud og vælge, skulle vi så gå til partiet Inuit, Siumut eller Atassut? Hvor ser I den mest naturlige samarbejdspartner til? Altså, med det, der har været fremlagt i den her valgkamp om, hvad de har visioner, så må jeg indrømme, det bliver noget svært at pege på. Altså, jeg håber inderligt på, at demokraterne IA og måske Katusokratiet, hvis de kravler over spærregrænsen, kan fortsætte koalitionen. For lige nu, der synes jeg ikke, at de andre partier har fremlagt noget, der virker særligt troværdigt. Det bliver sidste ord for i aften. Tak fordi I kom. Vi er tilbage med endnu en krydsild, der er vi i morgen, hvor Inuit Ataqatigiit kommer på besøg. Tak for nu.